Jamen, hvorfor er det altid dig, der skal starte den her? Det plejer altid at være ukulele, der starter det her nummer. Nej, jamen, hvorfor er det det? Det har bare altid været ukulele, der starter det her nummer. Jeg kom til at tænke på, at det kunne jo også være bassen. Altså, du kan jo også godt spille tromme, hvis det er. Du kan da godt lave en intro på tromme. Det kan du da fint. Den er enkel, den er lige til, og den kan med garanti sprede en åndssvag atmosfære i åndssvag Så det er et spørgsmål om, hvem der skal starte. Jamen, I kan da også godt starte det her nummer. Nej, det tager du bare. Det var meget ubehageligt, kan jeg sige. Det var så helt blakket.